Søndag den 3. juli 1977 tog jeg med færgen fra Gedser til Warnemünde for at tilbringe 14 dages campingferie i DDR på egen hånd. Mange forberedelser var gået forud for denne rejse, blandt andet bestilling af campingpas samt dokumentation herfor. På færgen fik jeg ordnet de sidste formaliteter som veksling af valuta og udstedelse af visum. Jeg regnede derfor med, at alt det formelle således var i orden. Her i Stralsund så jeg de første tegn på, at dampen stadig lever i Østtyskland. Denne optagelse er fra Warnitz mellem Pasewalk og Warnemünde. På vejen fra Warnitz til Berlin gjorde jeg ophold her i Korinth. Og i Berlin måtte jeg så få ordnet den sidste formalitet, nemlig opholdstilladelsen. Resten lykkedes det mig at få disse optagelser af 01'ere. Dette er Elsterwerda maskindepot.
holdepladsen ved Dresden lå i Moritzburg, og da jeg kom dertil, holdt dette tog klar til afgang mod Radeburg. Kører den smalsporede linje 31 fra Niedersettlitz til Kreischa. Denne 01'er er ved at gøre klar til afgang fra Dresden mod Berlin. Her står jeg ved Grøberen og venter på Pannonia-ekspressen. Tilbage til smalsporsbanen mellem Radebeul og Radeburg.
Maskinerne, der kører på denne 750 mm smalsporsbane, er af typen 9977. Flere gange om dagen finder der som her en krydsningssted i Moritzburg. I Dresden krydser smalsporsbanen Wilhelm Pieckstraße, hvor der kører sporvognen. Her afgår toget fra Løsnitzgrund mod Radeburg.